sammen. Puh, der er godt nok mange ting, vi lige skal nå. Jeg skal jo holde styr på en ekstra i dag. Velkommen, Dorte, og tak. Velkommen til jer alle sammen. Når vi nu ikke kan mødes i Fredericia på kreative dage, så er det fantastisk, at vi kan finde på at gøre det på denne her måde i stedet for. Vi har spillet lidt pingpong og skal sidde og lege med de her symaskiner, og jeg håber, I er klar derhjemme og følge med. Har noget kaffe eller te i koppen. Og nogle af jer har måske været med på vores sygcafé tidligere, og I skal jo endelig bare byde ind med spørgsmål undervejs. For det første, så kunne vi jo rigtig godt tænke og så høre, hvor I sidder hen i landet. Det er altid så sjovt at finde ud af, hvor I er med fra, så det vil vi rigtig gerne høre. Og ellers, jamen, Dorte, har du også lige... Ja. Vi skal så lige falde ned. Vi har haft en super travl lørdag i butikken, og nu skal vi simpelthen til at sidde og lege lidt. Ja, det var jo egentlig en lørdag, hvor vi skulle have stået på kreative dage. Ja. Og vi plejer jo at stå sammen. Ja. Ganske vist lige med en gang imellem, men vi er nærmeste naboer og har et rigtig fint samarbejde. Og da kreative dage så blev aflyst, så kom du og sagde, så vil jeg altså gerne lave noget den her weekend. Ja. Og selvfølgelig skal vi det, ja, når vi nu ikke kan stå dernede blandt 25.000 gæster. Ja, og det er rigtig ærgerligt, det er aflyst, men det er også fuldt forståeligt. Altså, ja, det ved I jo alle sammen, hvor presset og mas vi har gået, og hvor mange influencer vi har delt dernede, det skal vi ikke snakke om. Men det er så fuldt forståelse for, at det er aflyst. Og vi må bare holde gryden i kog til, at vi vender tilbage på en anden platform, eller på en anden måde, og ses på igen. Så skal vi starte lidt? Ja! Jeg er syg, altså... Jeg er allerede 166 med. Hold nu op, jeg vil lige en anden ting, jeg vil lige, Annemette, kom lige ind og vink, fordi Annemette, hun sidder og styrer computeren, og Annemette, hun svarer på jeres kommentarer, og der kommer også nogle råb fra hende, når der kommer nogle spørgsmål, så endelig fyr løs. Der er også kommentarer allerede på, lyden den er meget lav i dag. Ja, og det er fordi vi er to, og vi kan simpelthen ikke få vores mikrofoner til at virke, og når vi kommer ned og sætter, så kommer vi tættere på mikrofonen, som hænger her, så hjælper det bare, at jeg går herhen med lyden. Det kunne jeg godt lige tænke mig at få en præg på. Lone, vil du også lige stikke armen ind og vink? Lone, hun styrer kameraet. Og Lone, hun har sådan taget en grim jagt på i dag, hva'? Jeg har overhovedet ikke været i gang i nogen broderimaskine der. Puha. Ja. Puha, gå væk med det. Ja, så ja. Lone styrer kameraet. Vi skal nok prøve at tale tydeligt ind imod mikrofonen, og nu er vi også lidt oversatiske af, at det gik hektisk her til sidst, så jeg håber, vi kan få lyden ordentligt ud til jer. Men vi har faktisk rigtig mange med fra Tostrup, Aalborg, Bistrup, Geo, Herning. For at vide, der er Tostrup, Aalborg, og hvad sagde du mere? Ganløse og Lystrup, Herning, der er en, der ser med fra Aalborg og sin sofa. Der er en, der ser med fra sin sofa af, det må man gerne. Ja. Jeg har lige fundet ud af, at jeg har ingen strøm på min maskine. Det er ikke særlig godt. Nej, så bliver det en lang eftermiddag. Vi er ikke færdige om en time i hvert fald. Ja, vi har også med fra Skanderborg. Og der er sandelig også nogen med fra Skanderborg. Det er jo en rejl. Og Cecilien, hun er med igen. Er det Mette? Var det den, der var med sidste gang? Og Cecilien, langt nede sydpå. Velkommen til igen. Du har været med på vores tidligere sygcaféer. Det er rigtig herligt. Ja. Vi har sådan haft lidt online møde om, hvad vi nu skulle finde på at lave i dag. Og og været omkring mange forskellige ting, og hvad sker der i branchen, og hvad bruger vi? Og det er jo der, tingene opstår, når vi bruger nogle sømme og nogle trykfædre. Ja, og så har jeg jo også haft et krav om, at de her events, som jeg er involveret i, de skal være forskellige hver gang. Så vi skal snakke om noget andet, end det vi snakkede om sidst og forrige gang. Og det, vi har da heldigvis rigtig mange maskiner og rigtig meget tilbehør og rigtig meget, der sker. Så jeg tror ikke, vi løber tør for emner, sådan lige forløbig i hvert fald. Nej, det er herligt. Altså jeg vil sige, at en af idéerne den opstod 3:05 her nu. For 10 minutter siden. Så vi finder på hele tiden, vi kan ikke lade være. Dorte, hvordan er det nu, din uddannelse? Hvor er det nu lige, den stammer fra? Jeg er uddannet på noget, der hed, i hvert fald da jeg gik der, Teko Center i Herning. Dansk Konfektions- og Trikotageskole. Sjovt nok, der har jeg også gået. Og vi har faktisk gået der på samme tid, sådan on-off, og dengang anede vi jo ikke, hvem hinanden var. Men vi har altså samme baggrund, så som vi sagde, at vi er
to gamle rotter i det her fag, og vi elsker det her med de symaskiner. Det skal I have glæde af. Ja. Du, vi snakkede lige om sådan noget som usynlig oplægning. Det er faktisk en overset ting, som rigtig mange symaskiner kan. Uanset om man har en ny eller en gammel Pfaff eller Husqvarna, så er usynlig oplægning en af de ting, man kan på alle maskiner. Og jeg vil også sige, uanset om den er ny eller gammel, men også om den er billig eller dyr. Ja, lige fordi præcis. Selv de helt små maskiner, der ikke koster ret mange tusind kroner, har altså også en søm til usynlig oplægning. Ja. Så det kan de fleste af os rent faktisk lave. Vores rigtig gode makker fra Kreative Dage, Helle, har lige sendt os en hilsen. Hej, Helle Lærke. Ja. Hej, Helle Lærke, vi savner dig. Lise Lotte siger også hej til jer, hedder hun en lille piger. Og tak for det. Hej, Lise Lotte. Ja, så jeg synes, du skulle prøve på... Nu sidder du jo på en Husqvarna opal. Den er helt gal. Jeg plejer at have Pfaff-kasketten på. Jamen, vi kan også bare bytte den. Nej. Lone, hun kommer lige over og kigger på, hvad det er, vi sidder med. Skal vi lige dreje maskinen en halv omgang, så I kan se, hvad det er, vi har fat i her? Er de fine opalmaskiner med. Det er en Opal 670, som er den midterste maskine i serien, som består af tre modeller. Og hvis man kan se det, så er den faktisk indstillet til noget, som den ikke skal lige nu. Så jeg skal lige trykke lidt på den, inden jeg skal i gang med at lave en usynlig oplægning. Ja, fordi den har faktisk syet dobbeltnål. Så præsenterer jeg lige min makker. Ja. Jeg sidder med en Pfaff Expression 720. Og det er en platform, som lige er nummeret større end opalen. Findes også i Husqvarna-regi som en Brilliance 75. Men her har man lige lidt mere arbejdsplads på. Men begge to fantastiske gode maskiner. Hvis du syr tøj, og hvis du syr patchwork og alt muligt, der er de bare rigtig godt med. Begge to. Og... Ja. Vil du have, jeg skal sige noget? Jamen, jeg tænker bare, om du har fået trykket. Ja, jeg er ved at være klar. Jeg skulle lige alle de rigtige steder hen. Maskinen er jo simpelthen så klog, så den kan huske, at sidst der blev syet på den, der blev der syet med en dobbeltnål. Oh, yeah. Eller der var i hvert fald nogen, der havde fortalt den, at den skulle sy med en dobbeltnål. Og det husker den altså også, selvom den har været slukket. Så det har jo indvirkning på, når jeg nu begynder at sy, om den har en dobbeltnål lige eller ej. Ja. Så det er jeg lige annulleret. Og så har jeg været inde i sygakken. Ja. Og det er jo noget, som vi kun har på Husqvarna Viking-maskinen. Ja. At jeg har mulighed for at fortælle, hvilken stoftype jeg vil sy i, og hvad jeg gerne vil sy. Ja. Så vælger maskinen selv, den er simpelthen klogere end du og jeg. Ja. Ja. Den vælger selv den bedst egnede søm, og fortæller mig, hvilke indstillinger jeg ellers skal lave. Sådan noget med, skal jeg indstille trykfodstrykket og trådspændinger også. Og nålens tykkelse måske. Nålens tykkelse, ja. Ja. Og hvilken trykfod jeg skal have på. Ja. Og jeg har fortalt den, at vi vil kalde det her. Er det en væve? Det er en væve kraftig. Det er en væve. Du mener simpelthen, at den er kraftig. Eller hvad vil du have den imellem? Ja, det spiller jo ingen rolle. Det spiller ingen rolle, men lad os bare sige, at den er kraftig. Det er en halv tyk bandit. Ja. Og jeg har fortalt den, at jeg vil lave en usynlig oplægning. Ja. Det her stof er jo heldigvis noget af det, der er taknemmeligt at lave usynlige oplægninger i. Det er rigtigt. Ja. Altså en tynd silke får man ikke en flot usynlig oplægning i. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Stoffet skal passe til at lave usynlige oplægninger. Ja. Men til gengæld er det også noget stof, hvor det er synd at lave en stikning, synlig stikning hen igennem. Det ligger ligesom fyldigheden i stoffet ned. Ja. Så det er pænest med en usynlig oplægning. I kan lige få lov at se her på nederste kant. Man ser ikke, hvordan jakken er lagt op, fordi den er lagt op usynlig herinde. Ja, det er skide godt lavet, når man ikke kan se det. Så er den simpelthen usynlig. Så hvis man ikke har prøvet det før, så er det den her stoftype, man skal starte med, fordi det kan næsten ikke gå galt. Og Lene, du har jo tilføjet noget, som jeg ikke er vant til at bruge. Ja, jeg elsker det her. Det er vores Stretchfix T30, og det er egentlig en god gammeldags sømfix med papir på. Fordelen ved den her er bare, at den er elastisk, så den kan bruges både i faste stoffer og i jerseystoffer, uden at give en stiv kant. Og når man skal have sådan en oplægning, jamen, så er det bare rart, at når den er syet op, så presser man, jamen, så bliver sømmerummet limet sammen, og så får man den her pæne fuld... Kan I godt se for...
den her helt pæne faste kant, altså der er ikke noget, der buler eller er rundt i giver nogle skarpe linjer. Og det er altså Stretch Fix T30. Og jeg strøg det lige på for at være forberedt på den ene side, og så skal du så lige se, om du kan få papiret af. Sans. Ja, så det kan være lidt svært. Du har også inviteret en flue med i dag. Ja, det er Ole. Ja. Hej Ole. Så sidder limen på stoffet. Det ved jeg ikke, om man kan se på kameraet, men der kan måske være sådan lidt blankt der at se. Så væk med det. Ned i skraldspanden. Ja. Og Sej pigen, hun er fri i dag. Og når man skal lave nogle synlige oplægning, så er det sværeste det egentlig at få det foldet og få det lagt rigtigt. Ja. Jeg plejer at gøre det, at jeg folder oplægningen om, og så folder jeg tilbage igen. Ja. Ja. Og så ligger det sådan her i maskinen, når jeg skal sy. Og den her kloge Opal 670, den har fortalt mig, at jeg skal have en trykfod D på. Ja. Det er jo ikke den, der sidder på. Så vi kigger. Ej, for. Hvad galen er det, du har der? Er det for jamen, noget rod, Lene? Det er ikke til at finde idéer dernede. Nej, det er det godt nok ikke. Ved du, kan vi ikke gøre noget ved det? Nej. Altså, hvis det er, man er i besiddelse af sådan en opal, og man ikke har en indsats til sin tilbehørsæske, så er det altså noget af det, man skal skrive på ønskesedlen. Fordi det gør altså bare, at du får et overblik med det samme over din trykfod og spoler. Hvis du nu finder det, så kan jeg sidde og rydde op imens. Ja, det var måske en meget god idé. Der. Så låner jeg lige din tilbehørsæske, ja, så laver jeg en pænt. En ret god idé. Er den dyr, Lene, sådan en indsatsboks? Altså... Kan vi huske det? Det er så noget med en mursten af en bondegård eller sådan noget. Mere okay. Er det ikke. Bente Jensen, jeg tror, hun spørger til, i forhold til det der T30, hvis man stryger, før man fjerner papiret, er kanten så lige? Hvis man stryger, før man fjerner papiret, nå, mener... er kanten så lige? Altså, ja, du mener... Ja, jeg forstår godt, hvad hun mener. Hvis jeg nu havde lad papir sidde, og så stryge. Ja. Så havde det været lidt nemmere at styre nu. Nå ja, ja. Det er rigtigt. Man kan forpresse, mens papiret stadigvæk sidder på. Ja. Godt fif, Bente. Ja. Tak for det. Mm. Ja. Ja. Og andet end at snakke lidt højere. Godt. Og så har jeg simpelthen ikke fået bevilget en trykfod i dag. Jeg sagde nu også selv pænt nej tak. Så, vil du låne min? Ja, nej, jeg prøver ude. Okay. Det er kun live TV, det kan kun gå galt det her, ikke? Yeah. Jeg tror dog lige at gøre det, at jeg lige sænker hastigheden en lille smule. Yeah. Så er det sådan, at den her trykfod, den har sådan en højdeforskel. Så der, hvor jeg har tre lag stof, det er sådan ret tydeligt at se i den tykke metervare her. Det ligger under den venstre tog på trykfoden, og der, hvor jeg kun har et enkelt lag, det ligger under den højre side. Og så, hvor folden er, det er simpelthen lige i midten. Så jeg kører simpelthen bare. Og stop. En hurtigste usynlig oplægning, jeg nogensinde har lavet. Nu er det spændende, om du har fået fat. Hvis det nu er lykkedes, så skulle det meget gerne være sådan, at den holder her. Ja, hele vejen hen. Og så kommer det spændende der. Er der noget at se på ydersiden? Overhovedet ikke. Jeg kan ikke se noget. Nej, den er helt usynlig. Ja. Ja. Og så er det, man skal forbi strygejernet, så limen får lov at hæfte sømmerummene sammen. Ja. Og man får en fin skarp kant. Så lige pres den flad. Ja. Har du fået ryddet op i min tilbehørsæske? Prøv lige at se nu. Nu ser jeg, om jeg kan åbne den igen. Ej, se. Hvor er det fint. Så ryddeligt kan det se ud med sådan en indsats til opal syæsken her. Ja. Ja. Smart, smart. Ja. Skal vi lige tage den der usynlige oplægning på en faf? Ja, lad os gøre det. Kan vi ikke det? Jo. Fordi på faf, der sidder trykfoden lidt anderledes ud. Det er den, der hedder 3. Og jeg finder mig lige min usynlige oplægningssøm. Jeg har to forskellige at vælge imellem. Jeg har en nummer 14, der er lige stikninger imellem spidserne. Og nummer 15 er der zigzag imellem. Den med de lige stikninger, det er til faste stoffer. Den med zigzagstikkene, det er til strækstoffer. Det her er fast stof, så jeg vælger denne her. Og så skal jeg indstille min trykfod. Jeg skal dreje på den her skrue, der sidder her, så jeg flytter den her røde kant. Og jeg tager også lige papiret af her. Sådan her.
folder sømmen op og folder tilbage. Sådan. Og så skal jeg så køre efter den røde. Den røde kant ligger op ad folden her. Og så kommer det trekantede sting her. Det sting, det er det, der kommer inde på folden. Usynlig oplægning. Som kommer til at se sådan her ud. Vi har altså en søm nu. Den har godt fat her. Stingene har fat. Og når vi breder ud igen, så er der ingenting at se på retsiden. Så sådan foregår det på faffen med trykfod nummer 3. Den trykfod, og det gælder uanset om du sidder på farf eller husqvarna, er også rigtig god til at lave kantstikninger med, fordi den har ligesom den der kant, man kan lægge sig opad. Så super god trykfod, nogle gange lidt overset. Det er nok fordi, den er usynlig. Selvfølgelig. Fik jeg lige en tromme solo derovre. Tak. Tak. Ja. Ja. Så hvis jeg lige skal referere til noget af det, vi har haft gang i her lige i de sidste par dage, så lavede vi en lille film om at sy i rullam. Rullam er sådan noget, og rullam det er egentlig lidt forkert, men det ligner rullam. Jeg har aldrig set skyggen af en lam, det der. Aldrig været aldrig. Et vildt dyr. men med rullam hentyder vi til et stykke stof, som har to sider. Her er det en fløjl, og så er der simpelthen teddybier pels på bagsiden. Ligesom når I tænker på de kraftige rullamsjakker. Og der kan man faktisk sy nogle meget nemme ting, fordi det her look med at vende sømmene ud og stikke dem ned, er rigtig sjovt at gøre på symaskinen. Og det kræver jo ingen fliseline, det kræver ingen strygejern. Det kræver ingen overlocker. Altså det er bare en nem ting at sidde med. Så alle sømmer er simpelthen rå her? Alle sømmer er rå. Den største udfordring, når man syr i rullam, eller vil lave de her sømme, det er, at man skal sy tingene forkert sammen. Her skal vi altså lægge tingene vrang mod vrang, ja. Og så stikke sømmene ud på retsiden. Det er faktisk det der med at sy det forkert tror, sammen. I forhold til det, I lavede før, bruger I den stinglænke, som maskinen selv foreslår? Ja. Ja. Der var lige et spørgsmål til, om vi brugte den stinglængde, som symaskinen selv foreslår i usynlig oplægning, og det har vi gjort i begge tilfælde her. Ja. Ja. Men hvis I skal se, hvordan man syr sådan en vest og få nogle fif til at sy rullam, så skal I finde vores YouTube-film, som vi lagde op i går. Der er nogle fine fif til både at sy i det og også undgå at blive fnullet fuldstændig ind, fordi det giver jo et helt snevejr, når det er, man klipper i sådan noget. Så nogle fine fif til at sy rullam kan I finde fra vores YouTube-film. Og sidder der nogen, der ikke har hørt om vores YouTube, så er det jo at gå ind på YouTube, skrive stof og sy, så kommer vores logo frem, det klikker I på, og så er der en lille klokke, og den klokke, der kan man abonnere på vores YouTube-kanal, så får man en lille notifikation, hver gang vi har lavet en ny film. Det gør vi faktisk en gang om ugen. Koster det noget? Nej, det er gratis. Så de der 20% rabat, vi giver i denne her weekend, dem får man ikke en dyt af ud af på YouTube, fordi det er gratis. Alle vores film ligger vi ud frit tilgængeligt til alle sammen. Og hvad sagde jeg lige om 20% rabat? Nej, det hørte jeg ikke. Nej. I denne her weekend, fordi vi ikke står og mødes med jer nede på Kreativ Dag, så har vi valgt og lægge 20% rabat, eller ikke lægge på, træk fra. hvis I handler inde på vores webshop, så gælder det alle vores varer, hele vores sortiment, med mindre varen er sat ned i forvejen. Der bliver der trukket 20% fra, og denne her gang er der ingen kode, man skal ikke skrive noget, man skal putte i kurv, og så trækker shoppen selv de 20% rabat fra. Og det gælder indtil i morgen aften kl. 23. 59. Så det er både symaskiner, det er tilbehør, det er stof, det er garn, det er strikkegrej, hele muligt sjavsen. Med mindre det lige er sat ned i forvejen. Ja. Ja. Nu har I sagt rigtig meget. Nu får vi kaffe. Ej, hvor dejligt. I matchende kopper. Tak. Tak. Ja, det må vi hellere. Er vi mange, Anne Mette?
Vi er omkring 250. 250? Det er fest. Jeg har et vedmål kørende med Kenneth hjemme på kontoret. Nå, har du vundet? Jeg kom tættest på, men jeg vil sige, at vi er begge to langt fra. Nå. Hvis man ikke bruger eller har automatiske maskiner, hvilke stinglæring der bruger det i så? Hvis jeg lige kan få et stykke papir, så vil jeg gerne lige tegne den der søm. Fordi så kan jeg vise jer, hvordan sømmen ser ud, fordi det er en, der spørger. Der er en, der spørger os om, hvordan stinglængde man sætter, hvilken stinglængde man sætter til en usynlig søm. Og nu tegner vi lige en stor usynlig søm. Er det ikke nogenlunde sådan her, den ser ud? Jo, det er så fint. Jeg vidste faktisk ikke, der var en Jørgen Klevin gemt i mig. nu skal jeg lige se. Så tror jeg, den vender rigtigt for kameraet. Det er denne her søm, I skal have fat i på jeres symaskine. Altså en kombination af ligeud sting og et zigzag sting, der går til venstre. Venstre. Ikke? Venstre. Ja. Og når I vælger den søm, så skal stinglængden være på omkring 3-3,5 mm, hvis I har en maskine, der ikke automatisk gør det. Så sådan ser den usynlige søm op. Rigtig godt med de her spørgsmål, fordi nogle ting ligger bare inde i vores hoveder, som en sådan er det selvfølgelig. Men det er super godt at spørge. Og vi tænker jo ikke over det, når vi bare vælger søm, at den er automatisk indstillet. Så, Jeg vil gerne snakke lidt om min jakke. Og de der et navn, jeg havde liggende her. Et navn. Nå, vi tager lige en kop kaffe. Og vi jo det af. Skulle jeg nynne, gjorde Jørgen Klevin det? Han sang imens han... Ej, hvor blev det af? Hvad er det for et navn, vi snakker om? Jamen, det var en lille sæd med et navn, for vi har jo lige lavet en lille konkurrence. Der ligger en sæd hernede. Nå, der er der flere navne. Ja, der var en navn her. Ja. Vi lavede jo lige en lille konkurrence i går, fordi jeg syede den her jakke i et eller andet morgen, torsdag morgen. Og der teasede vi lidt om, hvad det var, jeg var ved at sy. Og der er kommet rigtig mange bud på, hvad det billede, der blev lagt op, hvad det skulle ende ud med. Og det rigtige svar, det kunne sådan lige grædbøjes lidt, og der er valgt en vinder ud fra, at svaret er en jakke. Og om det er en kvilted jakke eller en lang jakke, det har vi set bare. Men jakke indgår i besvarelsen. Og vi har udtrukket en vinder, og det er Susanne Agerbo. Så Susanne, hvis du sidder og følger med nu, så skal du give en kommentar. Hej, det er mig, og vi kan jo se på kommentaren, at det er dig. Og Susanne, du får lige de næste 10 minutter til at give udtryk for, om du er med. Fordi hvis ikke du giver svar nu her, så er vi nødt til at trække en ny vinder. Så vi venter lige en 10 minutters tid. Ja, ja. Spændende. Yes. Men hvad gjorde jeg så med denne her jakke? Ja. Jeg syede en masse bånd på. Vi har jo utrolig mange flotte bånd, der bliver brugt til alt muligt, fra lampeskærme til at dekorere møbler og pynte bånd og frynser og perler. Og de bånd, de kan altså bare peppe rigtig meget op. Så her har jeg valgt et forskelligt bånd, og da jeg skulle sy alle de her bånd på, der brugte jeg min trykfod med guideline. Det er sådan en med de her store vinger på. Er det den der usynlige oplægning, der vi kommer spørgsmål på? Ja. Man kan bruge usynlig oplægning i rigtig mange stoffer, men jo tyndere stoffet bliver, jo mindre usynligt bliver det. Ja. Fordi nåleprikken skal have fast i stoffet, så den vil lave en prik på retsiden, hvis stoffet er tyndt. Altså nu syede vi jo i sådan en tyk bouclévare, ja. Og der brugte vi almindelig sytråd. Ja. Det gjorde jeg i hvert fald. Ja. Kørte med en usynlig tråd, og det er klart, at hvis man har noget tyndt stof, så kan det jo være en fordel at tage den usynlige tråd, som både findes i en klar og en rødfarvet udgave. Ikke? Jo. Ja. Så det er ikke så tydeligt at se, når det kommer om på ret side. Ellie mor, min mor er her også. Kan du ikke lige finde et stykke bånd? Bare en eller anden mønstret bånd derhenne, ikke? Centimeter spredt.
Ja. Helle, hun siger flot bluse dårligt. Nej. Tak. Den snakker jeg om lidt senere. Ja. Der bliver lige kommenteret på Dortes bluse. Sådan her. Ja, fordi Dorte nævner lige usynlig sytråd. Og det er simpelthen sådan en klar tråd, som er rigtig god, når man skal sy bånd på. Fordi her har jeg jo bånd i 4 forskellige farver. Og I har nok lært mig at kende, at jeg springer over, hvor gærdet er lavet. Så skift tråd 4 gange her, for at få en tråd, der matcher i farven. Det får I mig ikke til. Nej, det gør du ikke. Nej, det gør jeg ikke. Og jeg kan jo godt se effekten af, at det gerne skal passe. Vi vil jo ikke lave noget tjusk med at bare køre igennem med den samme farve. Men så vælger jeg simpelthen den her usynlige tråd. Den får lige lov at kigge op herover. Goddag. Det er en usynlig tråd, og det er en tynd, klar nylontråd. Og som Dorte lige nævnte, så er den i klar, og den er i røgfarvet, eller sort kalder man det måske. Og hvis jeg lige må tilføje noget om den her tråd, den kan man jo købe alverdens steder, de der usynlige tråde. Og det kan altså ikke betale sig at gå på kompromis med kvaliteten. Fordi meget af det, man finder sådan i en eller anden hobbykasse nede i supermarkedet, det er sådan noget, der er så stift og så usmidigt, så det knækker, når du har det i din symaskine, eller simpelthen bliver for umuligt at sy med. Ja. Så køb en ordentlig kvalitet. Ja. Det her er Gyttermans usynlige tråd, vi bruger her. Og her var lige nogle bånd. Og den er polyamid, det er fordi, der er spurgt til kvaliteten i tråden. Ja, det er polyamid. Ja, det er rigtigt. Hvad er der en, der siger hej fra Malaga? Hej fra Malaga. Hej langt dernede sydpå. Håber, I har det godt dernede, og I passer på hinanden. Men når jeg så syr bånd på, så sætter jeg denne her dekorationsfod med guidelines. Vi havde problemer med at huske, hvad den hed. Ja. Nu drømmer jeg om det i nat. Ja. Og i sådan et tilfælde som denne her lidt brede bånd, der tager jeg en zigzag, så jeg lige sådan får lidt fat i båndet. Jeg vil godt have en god lang stinglængde, så jeg kommer godt frem. Ja, det skal gå hurtigt, ikke? Jo. Og så har jeg så båndet herinde i midten af trykfoden. Og den første her, det er jo ikke nogen sag at sy den på. Det bliver, når vi skal til at sætte de andre på. Sådan her. Fordi så har jeg nemlig mit styr at bruge til det næste bånd, jeg skal sy på. Og denne her fine sag, den vil jeg altså sy på med en ligeudsting i siden, i hver side. Og så har jeg så mit guideline, enten om jeg skal ind og finde en af mine røde streger her, afhængig af hvor tæt jeg vil have bånden. Så har jeg altså mine streger her at køre efter, eller om jeg skal helt ud og lægge den bare op ad kanten her. Og den er altså til begge sider, så jeg kunne have haft bånd herover, jeg styret efter. Så muligheden er altså at have en guideline til at lave afstanden, så jeg får en fin ens afstand her. Det er jo noget nemmere med sådan en trykfod, end at man skal til at sidde og nåle den fast og måle og sætte streger, eller hvad man ellers kunne finde på, ikke? Fordi selvfølgelig har vi vores linjer på stenpladen her, men de skinner jo ikke igennem stoffet. Det er jo her, hvor vi har noget, der dækker vores stenplade, og vi ikke kan bruge de der andre remedier, magneten for eksempel, eller... Så der er en trykfod med guideline altså rigtig god. Og så lige en tur tilbage her. Og jeg ved ikke, om I bemærkede her, da Lone havde kameraet helt nede. Altså, den usynlige tråd, den forsvinder fuldstændig. Jeg kommer lige over og stikker kluden ind i kameraet. Så kan du lige samtidig lige vifte med dit ærme. Skal jeg vifte med mit ærme?
jeg vil gerne lige låne en snak. Den har jeg allerede fået. Nej, nej, her. Undskyld. Oh, no. Det er mig. Det kan ikke passe, jeg har rodet i sidste uge. Kan I fornemme det? Skal jeg tættere på, Lone? Nej, det er fint. Ja. Altså ingen synlig overhovedet fornemmelse af påsyning af båndet. Og det vil sige, at båndet kommer fuldstændig til sin ret. Det bliver ikke domineret af en stikning, eller hvis heller ikke man kører helt lige, det, så kan man heller ikke se det, når det er med usynlig tråd. Og det er almindelig sytråd, jeg har som undertråd. Det er kun i overtråden, jeg har brugt den usynlige. Og hvad siger I? Jeg skal vifte med armene. Ja. Hov, nu er jeg lige tæt på kameraet. I får lige, det er bare fordi jeg sætter mig ned igen. I får lige lov at kigge herind. Fordi her har jeg brugt en anden trykfod. Herinde i belægning hedder det. Inde i min belægning, der har jeg afsluttet med en tilkant. Det vil jeg også godt lige vise jer. Fordi det var torsdag morgen. Jeg burde have foret, men det havde jeg ikke tid til. Så blev det bare med en belægning, men med en flot tittekant. Og så kan man altså godt have en pæn afslutning herinde i jakken med en fin tittekant. Så den viser jeg lige om lidt. Den der trykfod, har du også sådan en til din husqvarna? Selvfølgelig har jeg det. Ja. Der er jo ikke mange trykfødder, som vi ikke har på begge mærker. Nej. Faktisk. Og heldigvis for det. Ja, det er heldig dejligt. Så behøver man ikke at gå og være alt for misundelig. Og du sagde, at du havde syet de der bånd på midten, og så tænkte jeg, at det ville jeg jo aldrig have tænkt på at bruge den til. Jeg tænker pyntesømme, når jeg ser sådan en trykfod der. Okay, ja. Og så gik jeg i gang med noget af det, som jeg synes er noget af det allermest kedelige, men som man egentlig bør gøre en gang imellem, fordi ja. Resultatet er jo, synes mega jeg, flot. Imponerende nok, ikke? Ja. Så jeg har simpelthen været ved at sy tæren. Imponerende. Og en af kender, der har en stofbutik, hun siger, at tern er op i tiden. Ja, det var da mærkeligt. Hvor er det, det her? Prøv lige en gang at se en akkuratesse her. Og det er igen guideline-foden, der gør, at man bare kan holde linjerne. Og så fandt jeg jo sådan en satinsøm på maskinen. Og satinsøm, det er dem, hvor der er sådan nogle tætte zigzag-sting. Det ja. Kalder vi også satinsting. Så det er sådan lidt på afstand, godt kunne ligne sådan noget, sådan lidt groft vævet. Ja, stof. Ja, ja nemlig. Og det er også nogle sømme, som er på rigtig mange maskiner. Ja. Der skal man ikke ret langt op, før at de begynder at være med. Er det en dobbelt lige ud? Så er det simpelthen forstærket lige søm ja. Med en guldtråd til sidst. Ja. Og her er jeg simpelthen bare startet, jeg startede midt på stoffet, men jeg tegnede et kryds. Og så er jeg simpelthen bare gået i gang med at sy. Række op og række ned. Og det passer jo simpelthen med, at jeg bare har lavet yderkanten på trykfoden følge den forrige søm. Ja. Nu skal jeg så sige, at min prøve faktisk er lavet på en faft, men jeg kan se, at det passer fuldstændig på husqvarnaen også. Med samme afstand. Med samme afstand. Ja. Så det er simpelthen bare at sy den ene efter den anden. Og som du selv sagde, så er der jo de her vinger på begge sider, så jeg kan sy i begge sider, og jeg skal ikke tænke på, om nu skal jeg til den ene eller til den anden side. Så først den ene vej, og så den, og så den anden vej, og så tænkte jeg, ativ. Ja. Så tænkte jeg, vi skal lige et eller andet noget mere. Så jeg færdiggjorde lige med sådan en forstærket ligesøm, ja. Som også findes på alle maskiner. Ja. Ja. Med en guldtråd. Ja. Og der har jeg så bare syet i hver anden af de her. Og det giver en mega kraftig effekt, når det er en tredobbelt søm i gulden der. Ja. Det betyder knæløft. Knæløft? Det er jo knæløft. Nævnte du ordet knæløft? Ikke hvad jeg husker. Nej, okay. Men knæløft, ja. Det er en anordning, man kan sætte på sin, for eksempel Faf Expression 720. Der kan man montere et knæløft, så man kan bruge knæet til at løfte løfte og sænke trykfoden med. Det er knæløft. Og ellers, hvis man går ned i en idrætsforening, så kan de også fortælle dig, hvad et knæløft er. Det viser jeg ikke. Det var et knæløft, ja. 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 Ja, det var lidt om dekorationsfod med guidelines. Ja. Er det vores tærne stof, det der? Hvad for noget?
tern, det du sidder med. Jamen lille skat, det er jo bare et stykke kobberstof. Der bliver spurgt til, om det er noget stof, vi har i metermål. Det, det her er et stykke kobberstof, og så har Dorte produceret det her stof. Så det er simpelthen en ensfarvet cowboy, og så er det i gang med alle de sjove sømme. Dekorationsfodet med guideline, så kan man producere sit eget stof. Og man kan jo så gøre, for eksempel som jeg, at man kun dekorerer et forstykke og en ryg, og så laver noget ensfarvet på ærmerne. Og så er der en, der spørger, hvad er forskellen på indelastik og stretch fix 30? Ja. Vi får et spørgsmål om, hvad forskellen er på engleelastik og stretch fix 30. Engleelastik er sådan en 6 mm tynd gummielastik, som er usynlig faktisk, eller gennemsigtig. Og den kan ikke stryges på og bruges til at holde kanter i strækstoffer. Man lægger den ind i noget. Der kommer sluks en engel forbi. Tak. Ja. Engleelastik er denne her tynde. Ja, du skal vise det her hen, og så skal du gå tilbage og snakke hen med mikrofonen. Okay. Jeg viser lige. Det var engleelastikken, og den kan ikke stryges på. Den kan lægges ind i ombuk og sømme på elastiske stoffer. Den kan ikke stryges på, så den duer ikke sammen med usynlig oplægning. Nej. Det var her, vi brugte Stretchfix T30 til usynlig oplægning og oplægning i strækstoffer. Så Dorte er der en, så spørger en om, hvilket guldtråd har du brugt? Metallic. Gytter med metallic. Ja, så vidt jeg husker. Det er dem, der er flest af derhjemme. Ja. Så det er bare... Den har vi på hjemmesiden i enkel liggende også som sådan nogle bokse. Den, der hedder Gyttermand Metallic. Ja. Er det gået 10 minutter? Ja. Jeg får lige at vide, at nu er det gået 10 minutter, og vi har ikke fået nogen reaktion på vinderen. Så vi trækker lige en ny vinder. Og jeg har Glenda Andersen stående. Så Glenda, sidder du derude og har skrevet, at... du formodede, det var en jakke, jeg var ved at sy, så er du den heldige vinder. Men giv lige et præg inden for ganske kort tid, så hvis ikke du dukker op, så er vi nødt til at trække en ny vinder. Jeg kan også bare tage gevinsten med hjem. Nå ja, det kan du da. Ja, det kan du. Det kan sagtens. Ja, den der usynlige tråd, jeg synes lige, vi skal snakke lidt mere om den, fordi den er også ret overset. Det er også fordi, den er usynlig. Det er den nemlig. Lige nu monterer jeg mig lige en åben tåfod. Jeg har noget titikant. Jeg skal nok tage titikant senere. Nu havde jeg lige usynlig tråd i. En åben tåfod, det er en trykfod, hvor der ikke er noget, der hindrer en i, at jeg kan se helt ind til nålen. Den sætter jeg lige på her. Og så er det sådan, at jeg ikke har gjort mit hjemmearbejde godt nok. Så har Glenda svaret. Glenda Andersen. Hurra, mega glad. Godt, Glenda. Herligt. Vi får præmien arrangeret til dig. Vi finder lige ud af at kommunikere sammen, hvordan og hvorledes. Tillykke med det. Og jeg skal lige skylle. Jo, jeg havde drømt om, at jeg havde nået at lave en fin lille... dækkeserviet her, men den må jeg hjem og lave i eftermiddag. Men jeg kan starte her i dag. Det stof, jeg har valgt her, det er noget helt nyt i den danske patchwork-verden. Det er Linette fra Quilt My Design, der er begyndt at designe patchwork-stoffer. Og det er helt tydeligt, at Linettes streg går igennem i de fine motiver. Og der er de her med rapporter, som I ser her. Og der er en hel masse, jeg kalder det jo for garniturer, når det er stoffer, der passer til. Det er ikke sådan noget med ærter og gulerødder, men garniturer, det er de der matchstoffer, der passer ind i. Dem er der mange søde forskellige af i Linettes streg. Så denne her har jeg lyst til at lave om til sådan en lille dækkeserviet-agtig ting. Og der kunne jeg godt tænke mig at lave et kviltet look. Gerne et håndkviltet look. Og der bruger jeg nemlig også den usynlige tråd. Der er en, der spørger til styrken på de der guldtråde, hvor stærkt det er. Man kan ikke trække en elefant med guldtråden, der bliver spurgt til styrken. Det kan man ikke. Men guldtråden er stærk nok til at sy en symaskine. Ja. Det er en rigtig god idé at kombinere det med en topstitch-nål. Ja.
En topstitsnål er den nål med et kæmpe øje. Det der øje, som musen stikker hånden ind igennem i Askepot-filmen. Topstitsnålen gør, at metaltråden ikke bliver slidt over. Ja. Så Gütermans metalliktråd er stærk nok til at køre i en symaskine med den rigtige nål. Men ellers ikke stærk. Nej, men det er jo også en tråd, som man... Det er jo ikke en, man gemmer væk i en søm. Det er jo en tråd, man bruger til en pyntestikning. Ja. Og det vil sige, så er der syd i forvejen med en almindelig polyestersytråd, der ligesom holder det, ikke? Ja. Så den er lavet til at skulle dekorere. Ja. Og det er den stærk nok til. Og så har jeg jo sådan lidt en kæphest, at man behøver ikke at jerne derudad med 500 i timen, når man syr med metaltråd. Okay. Selvom man har en topstitsnål i. Okay. Ja. Fordi, altså, jeg synes, de kører godt. Ja, det gør altså, det er rigtigt, når vi snakker 20 år tilbage, så kunne man godt sidde og bande lidt over, at det sprang lidt og gjorde lidt, men det er vi ude over, især med topstitsnålen. Ja. Ja. Lone, kom hid, så vil jeg vise dig, at jeg også kan kvilt. Jeg vil gerne vælge en søm med et håndkviltet look, og jeg har jo sat min usynlige tråd på her. Og så har jeg en chokoladebrun undertråd i, fordi det er den, jeg gerne vil have, der skal lave effekten her på retsiden. Og inde i min sømmal her, der har jeg... nu skal vi lige se, hvor jeg har dem hen. Hov, jeg kom for langt. Det var der. Sømme med håndsyet look hedder de på denne her maskine, og de findes på maskinerne langt tilbage i tiden. Det er en søm, som har et udseende, så hver anden sting ser sygt ud med undertråden, men den usynlige tråd, som ligger imellem, gemmer altså de mellemliggende sting. Og nu havde jeg lige planer om at køre en tur herned igennem og herud i siden. Og her med min åben tåfod. Der har jeg helt styr på, hvor det er, jeg syr. Og det, jeg har imellem her, det er termolam. Det er sådan en lidt filtet vatering, som giver sådan en lidt fast kvilt effekt. Og så har jeg så et af garniturestofferne på bagsiden. Jeg er spændt på, om det bliver pænt til at lave. Jeg kan se nogle sting i hvert fald. Du kan se nogle sting. Jeg kan også se, at du har glemt at aktivere din overtransportør. Der sidder en, der holder øje med mig. Vi slår lige overtransportøren til. Tak. Det er der nemlig plads til i den trykfod der, så lad os da endelig bruge den. Ja. Overtransportøren gør jo, at de her tre forskellige stoflag, de kommer til at følge sadet. Jeg holder lige lidt. Jeg holder lige med nålen nede. Så kan I lige få lov at se herinde i kameraet. En fin søm, hvor man altså ser hver anden sting, og i mellemliggende sting er den usynlige tråd. Og det ser altså ud, som om jeg møjsommeligt har siddet med en håndsynål. Det er der mange af jer, der ved, det vil jeg aldrig røre ved. Og have syet det med håndkvilt. Så her er altså også en god mulighed for at bruge en usynlig tråd. Det giver nogle rigtig sjove effekter. Sådan der. Jeg stopper lige med nålen ned og ud i siden. Så her er til et hyggeligt kvilt her. Til at lave fine dækkesavietter med Quilt by Designs fine stopper. Sådan der. Og den her åben tå. Findes den til Husqvarna? Selvfølgelig gør den det. Det var godt. Ja. Så er jeg også spørge, hvad det er for et sting, det hedder det, du bruger nu? Jamen, det hedder en... det er en søm. Der bliver spurgt til, hvad stinget hedder. Det hedder en søm med håndsygt look, eller kviltesøm. Ja. Ja. Og der er mange maskiner, der har den, hvor når man vælger sømmen, så skal man sætte sin trådspænding rigtig højt op. Så den ligesom trækker undertråden op. Men det skal I lige undersøge i jeres manual, hvordan jeres symaskine laver de her håndsyede sømme. Ja, fordi der er nemlig forskellige måder at gøre det på. Og, ja. Og den søm, du har der, er sådan den seneste generation af de her håndsyede sømme, hvor den syrer fremad hele tiden. Ja. På nogle af de lidt ældre modeller, der syrer den et sting frem og tilbage. Ja. Og frem igen. Ja. Så vil jeg spørge, om jeg også findes denne søm også på en Husqvarna Diamond. Ja.
Det gør den. Og en spørger til Husqvarna Diamond, om den har den søm, og det har den. Og der er det netop den type, som henter undertråden op. Og det vil sige, at når du går ind og vælger den søm, så kan du se, at din trådspænding er sat ekstra højt op, fordi det gør den maskine nemlig selv. Og det er netop for, at den skal trække undertråden op. Det er jo der, farven ligger, så ikke man ser den usynlige tråd, men ser undertråden. Og så er der også en, der spørger, om I vasker stoffet, før I syr på det. Der kommer lige et spørgsmål, om vi vasker stoffet, før vi syr. Det er faktisk ikke ret tit, jeg gør det. Men det er også fordi, jeg ved, at jeg vasker skånsomt. Jeg vasker med finvask 30 grader, og så ændrer stoffet sig faktisk ikke krympmæssigt. Hvis jeg arbejder med nogle forskellige materialer, som stikker lidt i hver sin retning, strækstof sammen med faststof for eksempel, så vil jeg tage og vaske stoffet, inden jeg syr det sammen. Og så er der også en, der spørger, Performance 5,2'eren har vel også det der søm? Yes, og der er mange andre håndsyde sømme. Det er ikke kun denne her ligeudsøm. Der er mange flotte med et ben ud til den ene side eller den anden side. Ja, små hønsefødder. Tag og slå op i jeres manual og kig sømmene igennem, fordi det er ikke for sjov, alle de her sømme, de er der på. De skal bruges. Ja, og de er jo grupperet i kviltemenuen. Ja, netop. Altså. Så, så man skal ikke lede under nyttesømme. De står ikke sammen med knaphuller eller tristing zigzag. Nej, de er for sig selv. Da du sad og syede det der, så kom jeg til at se, at du kunne jo lige så vel have brugt den her, hvis der nu havde været en større bane. Ja, hvor du ikke guideline kunne have været brugt her på os. Ja. Fordi du har faktisk i den her trykfod, har du også meget godt udsyn. Ja, netop. Så du kan se, hvor du syr hen. Ja. Så den kan også bruges til det. Ja. Der kan man bare ikke bruge overtransportøren, skal vi så lige sige. Nej, det er rigtigt. Ja. Så det er sådan lige. Ja. Så har vi været i gang med at lave en holy shit, tiden den flyver. Ja. Undskyld, man må ikke bande. Ej. Jeg skal putte noget i bandekassen. Vi har været i gang med at udvikle lidt på en taske, der er lavet til trykfødder. Denne her taske findes i både Pfaff og Husqvarna regi, og den eneste forskel, det er trykket, der er lidt forskelligt på dem. Men det er en taske, man kan have sin trykfødder i. Og det her er jo sådan lidt en kuffert-agtig ting. Og det, der er smart, det er, at den har de her lommer, man kan putte alt sit grej i, sat på med velcrobånd. Så videreudviklede vi lidt på ideen, fordi at det er dejligt at have styr på den hjemme i systuen af alle de her trykfødder. Men I ved også godt, når vi skal på kursus og skal ud af huset med symaskinen, hvor meget grej vi skal slæve med os. Og det er jo lige ved, man skal have en pick-up med lader og alt muligt, for at have sine ting med. Så vi tænkte, nu skal du ikke have det ned i hovedet, at vi lige vil lave et lille rejseomslag. Så jeg kastede ideen op, og heldigvis så greb Lone den. Så Lone har været i gang med at sy det her rejseomslag, hvor lommerne kan sættes ind i. Så det er bare en lille fin udgave af den store kuffert, monteret med velcrobånd herinde i bunden. Sat velcrobånd herinde i bunden. Og så kan man altså flytte lommerne rundt. Så hvis man skal på kviltekursus, jamen så tager man de lommer, hvor man har sine kviltetrykfødder, og sætter med i sin lille rejstrykfodstaske. Og så har man ikke så meget, der skal slæve med sig. Så et fint projekt. Vi har brugt en kviltefoam i 3 mm indeni. Og så er der to lag stof, rigtig fin patchworkstof med sygrej på. Og med flotte gamle symaskiner. Og så er det kviltet i tern. Og kantet med almindelig skråbånd og en metermåls nylås. Og hele projektet. Ja, hvordan får jeg fat i den vejledning? Ja. Nu er jeg sy sådan en. Hvad gør jeg så? Jamen, så gør du det, at du kunne faktisk... Er du med på My Sewnet? Ja, ja, ja. Åh, hvor godt. Ja, det har jeg hørt om. Ja. Når man er med på My Sewnet, det er jo sådan et nyt sted at have sine ting og samle sine ting, ligesom i iCloud og alt muligt andet. My Sewnet har forskellige apps, I kan bruge. Og det her, det er en Joyous Advisor. Det er en app, hvor man kan hente syvejledninger.
Og det vil sige, at projektet her har Lone altså lavet som en syvejling inde på MySøvnet. Og det vil sige, at hvis jeg vil dele det med Dorte, jamen, så kan hun få syvejledningen til den taske her. Ja. Og den ligger simpelthen lige her. Der er en lille ikon her med tasken på. Og når jeg klikker ind på den, så kommer syvejledningen, hvad jeg skal bruge til at sy den. Og hvordan jeg skal klippe. Og det hele simpelthen herhen efter, hvilke sømme der skal bruges. Så det her er altså et medie, som I kan benytte jer af gratis. I skal logge ind på MySøvnet med en e-mailadresse, og I skal have en kode. Når I er på MySøvnet, så kan I bruge de her apps. Nogle af maskinerne, for eksempel dem, der kan gå på wifi, der kan I simpelthen hive syvejledning direkte ind på jeres maskine, så I har det på maskinen, syvejledning direkte ind i maskinen. Det kræver altså, at din maskine kan gå på wifi. Og jeg vil sige, at det virker. Det virker? Det virker, fordi jeg har jo faktisk syet en også. Nej, var du hurtig? Ja, simpelthen. Det holdt også hårdt, vil jeg sige. Men, men jeg fik jo simpelthen et link til det her projekt, sendt af Lone. Og så gemte jeg det i min MySonet-mappe. Ja. Og indlæste det på min FAF. Jeg sad og syede på en performance icon, faktisk. Ja. Hvor jeg havde vejledningen fremme på skærmen. Og, og det lykkedes mig at få, at få lavet sådan en lille, en lille sleeve her. Ja. Der er en, der spørger, om I kan lave en rejsetaske, altså sådan et kursus om det, når vi engang må igen. Ja, det var en god idé til et kursus, helt sikkert. Så du har altså også fået lavet en rejsetaske med lommer. Ja, og så var det jo, at vi kom til at snakke om, at det kunne være, at vi skulle lave en lille konkurrence. Ja. Fordi når nu det her, det her link til den her taske bliver lagt ud, så er der jo en hel masse, der går i gang med at sy den. Ja. Håber jeg. Mm. Og så snakker vi lidt om, at det kunne være sjovt at se. Ja, projekterne, der bliver færdige. Ja. For der er jo mange måder at gøre det på. Jeg havde jo ikke sådan noget fint kvillestof, så jeg gik, jeg gik på jagt efter alle mine prøver med ekstra tilbehør. Ja. Så det blev noget helt andet end, end Lones fine patchworkstof. Ja. Men, men vi besluttede at lave en lille konkurrence. Ja. Om det flotteste, mest kreative omslag. Omslag. Ja, rejseomslag. Hvor skal man lægge billederne op hen? Har vi aftalt det? Nej, det tror jeg faktisk ikke, vi har. Er det på FAF og Husqvarna, så hvis du har en FAF-symaskine, så skal du lægge billedet op på FAFs Danmark Facebook-side. Ja. Er det FAF underscore Danmark? Det er bare FAF Danmark. Nej, ikke FAF Danmark, ja. Det er på vores officielle side. Eller på Husqvarna Viking Danmark. Og ellers tager vi det lige spørgsmålsagtigt her efterfølgende, hvis I har et spørgsmål til, hvor det er, I skal lægge billedet op. Ja. Så kan I deltage i en konkurrence. Når der er en konkurrence, så kan man jo vinde noget. Ja, det kan man. Jeg siger ikke, hvad det er, men det kunne jo godt være noget, som man kunne bruge i, sin rejsetaske. I sin rejsetaske. Ja. Og konkurrencen løber ind til den 1. december. Ja. Ja. Og nu kan vi jo alligevel ikke gå nogen steder den næste måneds tid, jo. Ej, så der er god tid til at lave et projekt, og I kan hente vejledningen fra MySøvnet-tasken her. Hvor er det, man henter den, Lone? Det skal jeg lige guide se. Under vores modeller. Ja. Der er blevet linket. Jamen, jeg er simpelthen så skrabt, piger. Der er blevet et link sat ind, hvor I finder stien til MySøvnet-projektet inde under vores modeller på stofforsy.dk. Og jeg vil lige forklare lidt om de her lommer. Den, vi har gang i her, er lommer med 12 rum til de her småtingsagtige. Så er der en med 6 rum til lidt større. Ja. Og en med, hvad er den sidste? 9, tror jeg. 9 rum. Nej, kan det passe? 4. 4? Ja, 4. Det kan ikke, 9, det giver ikke mening. 4, 6 og 12 rum findes de her indsatser med. Og de kan altså købes løse. De følger selvfølgelig med, hvis man køber den, den store trykfodskuffert. Men lommerne kan købes løse, og de er drønpraktiske. Ja. Ja. Ja, spændende, om I kan få noget ud af det. Jeg har altså noget, jeg gerne vil vise også. Ja. Ja, fordi nu sagde du MySonet. Ja. Og jeg ved godt, tiden løber. Ja. Men det er også kun en lille teaser, fordi jeg vil nemlig gerne løfte sløret for, jeg ved godt, at det er sådan kommet ud rundt omkring, at der er noget nyt software på vej. Okay, en lille nyhed. Og jeg har fået lov at installere og lege lidt med det. Og har plukket lidt i. Det er jo sådan, at der kommer noget nyt software, så er der jo altid blandt andet nogle nye skrifttyper.
Så det her, det er nogle af de nye skrifttyper. Ja, jeg synes, altså man tænker hver gang, kan de blive ved med at finde på, men der er jo tusindvis af skrifttyper, ikke? Så nye skrifttyper at lege med, og så er der en helt ny funktion. Nej, det var den der, jeg havde, da jeg var lille. Ja, lige præcis. Ja, Jørgen Klevin igen. Kan I huske det? Ja. Med tandhjulene. Ja. En Spyro, et eller andet, tror jeg, den hedder. Altså funktionen kommer til at hedde, i vores software, kommer til at hedde Spyro. Ja. Og er sådan lidt en wizard, som går fuldstændig amok. Og man kan bare blive ved med at sidde og finde på og bestemme, hvor mange spidser skal jeg have, hvor mange omgange skal den køre, hvor mange farver skal jeg køre. Det er helt sindssygt. Ja. Ja. Det er det altså. Så den er den glæder jeg mig rigtig meget til. Og Ja, jeg kommer lige nærmere kameraet imens. Ja. Du snakker bare videre. Ja, og så noget, som jeg personligt har glædet mig rigtig meget til, det er muligheden for at lave sine egne båndbroderier. Fordi siden vi lancerede vores Husqvarna Viking Designer Epic 2, der er der jo kommet sådan et tilbehør til bånd. Ja. Og hvad er det, vi kalder det? Båndbroderier, ja. Og den kommer også til fraft nu. Den er faktisk kommet. Vi mangler bare opdateringen til maskinen. Og muligheden for at kunne sætte de her bånd på og lave sine egne flotte 3D-broderier. Men jeg tænkte, dem vil jeg gerne lave selv. Og det kommer nu i softwaren. Ja. Så det her, det er faktisk Danmarks premiere på mit allerførste båndbroderi. Yay! Sjovt. Det er selvfølgelig en kaffekop. Ja, jeg kan godt se, det er en kaffekop. Og helt enkelt er det at lave. Det er simpelthen bare en funktion i programmet, hvor man tegner. Ja. Og så har man, når man tegner, har man ligesom en federe streg, der ligesom skal illustrere båndet, så man kan se, hvordan kommer det til at se ud. Så tager programmet selv hensyn til stinglængde og vende rundt og det hele. Ja. Ja. Og så er det simpelthen bare at eksportere. Ja. Så den bliver rigtig sjov at lege med. Ja. Spændende. Hvor meget tid har vi? Jamen altså, ja. Ja. Hvad tænkte du lige? Det er fordi, jeg har faktisk noget mere. Fordi altså, når det nu er sådan, at der kommer noget nyt software, så er der jo også nogle nye skrifttyper. Ja. Og der er også nogle nye, i det her der er noget nyt superdesign, der er nogle nye rammer. Og så kan man jo lave et fødselsdagskort. Ja. Ja. Når man, når man kender nogen, der havde fødselsdag. Nej. I kan ikke se, hvad der sker her, men der er sådan et fødselsdagskort til mig. Skal jeg læse højt? Ja. Her står, kære Lene, du ønskes et stort tillykke med fødselsdagen. Så står der i parentes det skarpe hjørne, det aner jeg overhovedet ikke, hvad det er for et skarpe hjørne. Her i foråret. Omstændighederne gjorde, vi ikke lige fik mulighed for at komme forbi med en hilsen til dig. Men du skal naturligvis have en kurv. Ah, med lidt godt til Ganum. Ej, så forsinket tillykke med fødselsdagen og alt det andet, du fejrede i foråret. Vi håber, du er iblandt os i symaskinebranchen mange år endnu til kreativ inspiration, gode idéer, hygger på messer eller sygcaféer og forhandler med. Du er stadigvæk en af de unge. Det er fordelen ved at være i symaskinebranchen. Godt ord igen til alle mine skønne kollegaer derude. Tusind tak. Ja, velkommen og tillykke. Det er næsten ligesom at være med i her i dit liv lige pludselig. Ej, hvor er det flot. Og så har du lavet et flot kort. Tusind tak. Og du er simpelthen den første, der får... Fra det nye program. Fedt, jeg elsker alt med nyt. Ja. Tusind tak. Velbekomme. Tak, Kenneth og alle jer. SVP, mange tak. Ja, jeg kan godt fornemme, at vi er ved at være lidt presset på tiden, så vi... Bodil, hun spørger ellers også det med tittebåndene, om I har husket at... Nej, skal vi lige lynhurtigt syn tittekant, og så vil jeg fortælle om vores broderi-idé, der kom op 3:05. Vi broderer ikke, men vi fortæller lige om den. Ja. Ja, men det var jo sådan en, man også lige kunne lave den lille hurtige instruktion. Ja, nemlig. Det var det. Jeg ville have set dit kort tæt på. Mit hvad for net? Dit kort. Nå, kortet. Broderikortet. Jeg gør lige klar til en tittekant, fordi
Det var det, jeg sygte på min jakke. Og jeg havde noget lyseblå tittebånd. Ej, nu er det ved at ligne min sidste uge derhjemme. Det var det. Fordi hvis jeg nu havde min kant på min belægning her, og så har jeg min tittekant, som jo har sådan en tyk kant. Nu skal jeg lige se, hvad for en søm er vi i gang med at sy. Det skal vi lige huske på. Jeg finder lige en helt almindelig lige ud. Sådan der. Så har jeg sat tittekantsfoden på, og det her er den almindelige tittekantsfod. Den fås i lidt forskellige tykkelser. Og den tittekantsfod har altså sådan en udfræsning, som gør, at jeg kan køre en tittekant på, så jeg får fuldstændig ens afstand. Nu er det her i kanten af min belægning for eksempel. Og så ligger den i den rille her, og så kan jeg altså bare drøne derudad, for jeg er sikker på, at nålen ligger helt ens langs med tittekanten hele vejen ned. På den måde får jeg tittekanten syet på, og så kan jeg så vippe den rundt og lave en stikning her. Hvis jeg nu skulle have syet den sammen med et lag mere, sådan her, så kunne jeg også sagtens have syet to lag sammen på en gang, uden at jeg havde syet den første, så jeg simpelthen har begge lag sammen. Hvis I skal til at sy søde pyjamaser her til jul, til børnebørn eller et eller andet, så er det altså rigtig fint med tittekanter i. Og så har jeg altså en tittekant her, hvor jeg er sikker på, at der ikke er noget slinger i valsen. Altså jeg har lige meget synlig tittekant hele vejen. Og jeg kan bare, han har sagt, drøne derudad, den kommer til at ligge ens hele vejen. Så det var lige tittekantsfoden. Mm. Har husvarerne sådan en? Den får selvfølgelig også til husvarerne. Åh, det var godt. Det nye broderi der, kommer det til den blå epic, vi har spurgt om. Hvilket broderi? Det nye broderiprogram. Softwareprogrammet. Ja. Ja. Bondprogrammet hedder det. Ja, det er bondprogrammet. Bondsporen til epic 1. Det gør den. Ja. Der kommer en opdatering, nu kan jeg ikke lige huske datoen. Der blev spurgt til bondapparatet, om det kan bruges på epic 1. Og det kan det, når vi har fået den opdatering, vi mangler. Ja. Men den kommer her... Inden for en 14-dages tid. Ja, ja, det er, det er inden mit næste kursus nemlig. Ja, ja. Så er der mulighed for at bruge den også. Mm? Ja, skal vi lige fortælle om projektet herovre? Bare lige ganske kort. Ja. Fordi det er jo så en af dem, vi også kunne finde på at lave som en sygevejledning på MySewNet. Mette Frederiksen var jo på i går og sagde, at nu skulle vi skulle huske at holde afstand, og vi skulle alt muligt. Og så kom du der 5 minutter i 3 og sagde, vi laver da lige sådan et hurtigt batch med, med at holde afstand. Og det kan man jo meget passende lave på sin brodermaskine. Ja. Og du sælger sådan noget dejligt, kraftigt... Bastelfilt, ja. Som er så kraftigt, at man kan brodere uden stabilisering. Ja. Og så kan man bruge sin metalramme til at holde det fast med, så det skal ikke mosles ned i en almindelig ramme. Og hvis man har en brodermaskine med noget tekst på, så kan man jo altså ret hurtigt lige gå ind og programmere et eller andet lige lille hold afstandsskilt. Hvis vi nu bare lige skriver hold i en linje, og så laver vi en til, hvor vi skriver afstand. Jeg skulle meget gerne stave det rigtigt. Nu ændrede jeg størrelsen. Der. Sådan, det blev lidt for stort. Det var fire lige. Sådan der. Og så kunne jeg jo godt lige lave sådan en applikation, som ikke er en applikation. Der. En ramme faktisk, eller en omkransning. En, ja. Fordi når jeg går ind i Applique Creator, som den hedder her, så får jeg nemlig muligheden for at vælge nogle forskellige sømme. Så kunne det jo godt være sådan en med sådan knudesømme på. Ja. Sådan der. Ja. Og så er jeg jo faktisk good to go. Så har du lynhurtigt lavet et batch, og nu er det godt nok ikke holdt afstand, der står her, men det vil jo komme til at ligne det, vi har her. Og det er lavet på det tykke filt,
uden stabilisering, og det kan man så klippe ud og sætte en brochenål på, og så kan man få et skilt på, som hele tiden påvirker den, du står overfor. Gud ja, vi skal huske at holde afstand. Fordi det er bare det, vi har svært ved alle sammen, og vi bare skal lære for at komme af med det skidt her. Så en rigtig god måde på at lave et enkelt badge, som kan give en rigtig god effekt. Ja. Ja. Mm. Ja. Tror vi ikke, vi er ved at være igennem alt, hvad vi har snakket om? Det tror jeg. Ja. Og det er spændende, hvordan hele verden udvikler sig, og hvordan det bliver fremover. Men der er ingen tvivl om, at vi skal nok finde på noget hele tiden. Så uanset om vi skal ses fysisk eller online, eller hvordan pokker vi skal gevære os fremover, så er vi med på beatet og vil gøre alt for at inspirere jer til at bruge jeres symaskiner på den allerbedste måde. Så tusind tak for din deltagelse, Dorte. Jeg har været super glad for det her pingpong, vi har haft. Tusind tak til alle jer, der har været med derude. Det har været fantastisk at få en masse rigtig gode kommentarer. Nogle idéerne, I kommer med, mens vi sidder her, det giver jo bare den pingpong, vi har, når vi mødes sådan en flok kreative mennesker. Det er pragtfuldt. Husk, I har muligheden for at få 20% frem til i morgen aften, søndag aften 23.59, ind på vores hjemmeside. Maskineriet regner selv ud. I skal ikke skrive nogen kode. Og det er alle vores varer. Symaskiner, tilbehør, stof, sytilbehør, garn, strikkepind, hele muligheden. Hvem mindre det er sat ned i forvejen, så er det ikke med rabat. Men nyd weekenden derude, selvom I ikke kunne slende rundt nede i Fredericia. Og Fredericia. Ja. Sammen med 20.000 andre. Ja, og så ellers bare hold gang i de der maskiner, så I kan holde gang i Dorte og mig. Ja. Rigtig god weekend derude.